also have a message tonight for the incredible people of Greenland. Sig nærmer tiden, da jeg må væk. Jeg hører vinterens stemme. Sig også jeg er kun her på træk og haver anstes hjemme. Inuit tämä situsarnaartusi uttumi poltitingit ammaanерсуарнерани oqaasaqaatissanni аалларниlarniarpunga inatsit ааллаавиат uqaluuseeqqaasat qangami inuiaqatigit inatisaqanngikkallarmata inatisaattu inuungillat inuiaqatigiinni maleruassaqartutik imminnut inooqatigiipput inooriaatitaakku maleruassallu I dag går skolen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af Europa. Det er en opgave, jeg har nærmet mig. Mit ansvar, jeg tager på mig. Stolthed og stor en gerning. Jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid videre. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra det, der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med vidstheden om, at jeg ikke står alene, forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark